Hej og velkommen til min YouTube-kanal snart sammen med Max. Ja, I behøver ikke se mig lige nu. Og det er lidt ubladet lige nu. Hold da kæft. og vi vil spille Happy Wheels i dag. Og ja. Brilleaben og blegfil. Ja, Max har så brilleaben på briller. Og jeg er ikke bleg. Det er sgu da heller. Nå, men Ja! nej! Jo! Jeg aner ikke, hvad det er for en bane. Ærgerligt for dig. Det så sejt ud. Vi smider lige Lars af. Det gider vi ikke have på mere. Farvel, Lars. Farvel, Lars. Det gider ikke mere. Sådan der. Så kører vi om over. Nej. Lars, hvad laver du, Lars, mand? Sådan der. Det er sjovere. Det lille hjerte. Så kan vi sige til din mor, når vi kommer hjem, at vi kommer til at dræbe dig. Det tror jeg vist ikke, vi kan sige nu. Så jeg cyklen Nej, det kan jeg ikke sige. Så cyklen og kommenterer. Vi skal lige have ham der, Lars. Hvad med Lars? Lars, vi laver ham om til far. Det var da noget at kaste der. Hvad fanden sker der med hans ben? Okay. What? Jeg tror, vi tager en anden bane. Ja, men vi kan godt lige smide Lars af, når det er en Lars-bane. Ja, Lars og hans far bane. Ja. What the? Nej, det var mig selv, der smidte af der. Hjælp mig, Lars. Lars, kom nu, Lars. Jeg skal fjerne den kniv, Lars. Hvad kommer du? Hvad laver der, Lars? Kom nu, Lars. Bor lige igen. Lars gider ikke på mere. Væk med dig. Farvel. Han sidder fast i sædet. Det er sjovt. Han er vist sød. Er han ikke? Vi skal køre hans lille hoved over. Hvorfor fanden gjorde du ikke, Lars? Dø dog. Kom nu, Lars. Og dø dog. Sådan der. Nej. Det var du selv. Jeg er oppe i hovedet. Jeg tror, vi tager en anden bane. Ja, vi skal lige finde en bane, vi kan finde ud af. Og sådan noget. Det var bare lige et lille teknisk problem her. Det kan godt være lige om lidt, at den går ud. Altså, vi kommer til at slukke, fordi vi skal ned og spille fodbold. Så der kommer lidt teknisk problem lige om lidt, måske. Ja. Men vi ser, hvornår det kommer. Ja. Hej. Eller ikke nu. Nå, hvis vi ikke er der, så er det fordi, den er gået ud. Ja. Så kan I se med i anden dimension. Ja, sådan der kommer episode. Ja! Bagefter. De skal jo have noget tid at se. Lige altid for at tage øjnene væk på det her blod her. Oh my god. Der er fugle. De kan fugle mig seriøst. Hold da kæft. Ja. Ja. Nej. Så lige det. Der kan I lære. I må høre det der. Okay. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke kan lide at se det der blod. Der er bare lidt blod. Det skal være sådan sådan bummerling. Nej, den er så grineren, den bane. Hold da kæft, mand. Hvad skete der lige der? Den faldt dernede. Så ved vi, at den skal bane skal vi ikke hotel. Ja, endelig. Den bane sagde, jeg det var for meget inden vi klædte i går. Der er den vist ikke mere. Hvad med en lille kop whisky? Gud, det er friste. Men ben er så rød af. Oh my god. Ind i en elevator. Og der kom vi, hva'? Kom nu ud, mand. Hvad laver han? De har mistet benene. Ja, så fucking tryk. Start. Forfra. Nej, det går nok. Push. Jeg tror ikke, det går. Bak. Jeg kan godt komme. Og bak. Og flyt dig dog. Undskyld, det er så kedeligt. Men fordi den her mand har brækket benene, og de falder jeg er muligt. Ja. Vi laver lige en ny. Det er faktisk meget mærkeligt. Ja, mand.
Ej, så mistede han sit ene ben igen, mand. Kun det ene. Ja, det var godt. Hallo? What does det? Det gider ikke at lukke os ind, mand. Nej, man skal miste begge ben. Ja. Hør der. Nej. Man skal pushe en af det der. Skal op i. Kan du ikke med de onde ben der? Jeg godt. Det var ikke den der. Den var det. Så. Ja. Så. What do you think? Ja. Ned med os. Lars. Der er Lars. Kører hjem lige. Woohoo! Oh yeah. Ja. Så er vi i pool. Så kommer vi. Den der gang. Nej. Det er ikke det. Hvad fanden er du gang i? Hvad skete der lige? Du skal der? gå tilbage. Vi skal ikke have det der tennis på. Så. Der. Nå. Nej, men jeg skal ikke prøve mere. 101. Nej, ikke den der bane, ikke den der bane. Nej, ikke den der bane. Hvad sker derinde? Nej, ikke den der bane. Man kan bare bevæge sig. Vi driver lidt med kedsomheden her, hva'? Det er fordi, vi kan finde nogle gode baner, om der er sjovt. Shit. Hvad det var en bane? Ja, Lars, mand. Lars, skal du af, som jeg har sagt til dig, mand. Jeg gider ikke have med på fars privatture, mand. Kør mig over. Jeg skal ud og date, så Sådan. skal du ikke med, vel? Og døden. Jeg skal ud og være kæreste med nogen, så skal du ikke med, og så er det kæreste i den, vel? Nej, så kom der en telefon og ødelagde det hele. Og jeg kommer til for sent til maden. Mit bord bliver... Godt, jeg har reserveret et bord, mand. Jeg kan ikke spise nu, mam. Hvad? Hold da. Hvad fanden var det? Han der julemanden deroppe taler. Jeg tror, man skal give ham en sandwich. Jeg gider ikke være den ven. Fuck dig, mand. Jeg gider ikke. Nå, den er vanskelig ikke mere. Hvad fik vi for ordentligt råd, gider jeg godt nok. Down og... man skal skyde den der til mig. Skud. Det er ikke noget med dig. Og hvis der bliver, så bliver der meget så kan jeg lave op med skud dem. Det er en kraft, med det kan. Ikke så heldigt. Lige i maven. Så er det. Lige i maven, og så lige i hovedet. Nå, skal vi tilbage til ham? Nej, no. Ja! Victory! Vent. Temple One. Det der, hvor man skal løbe for sådan nogle ting. Den er mega hyggelig, den her bane. Oh my god. Nej, nu kommer det der. You fail. Dammit. Der kommer ikke noget hyggeligt i den der, hva'? Ja. Så udover lige den der. Det ser overhovedet ikke uhyggeligt ud. Nej. Nej! Hvor er den, mand? Jo, Dammit. Dammit. Gider ikke mere. Nej. Okay, meget klar til vores yndlingsbane. Ja. Dammit. Farvel. Tackle, tror jeg. Nu skal vi gå væk. Ikke mus. Oh god. Juhu. Big.
Nu skal vi bytte på flyvende mænd. Flyvende mænd kommer. Og jeg kommer ind lige en til. Det er sindssygt. Fuck, man. Jeg tror, det er så særligt deres medhjælp. Shit. Hvordan gør man det der? Tag den. Tag den her. Hvordan gør man det? Det er sådan noget, jeg ikke vidste. Nye kort, Max. Ja. Vi har nogle ret dårlige rekorder. Ja. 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 Og man kan godt til sådan høj kras. Ja. Nej. Nej. Ej, jeg er lortig mand. Jeg bor lige med en anden mand. De tager fedelsen. Det er så fedt. Jeg har købt pølse, og jeg har købt cola. Jeg har købt cola, og jeg har købt Pølse. nej, og jeg har købt franskbrød, og jeg har købt pølse, og det er ikke sådan en pølse, man kan spise. Nej, det skal bruges til noget helt andet. Ja. Er du kører lidt hurtigt? Ja. Ja. Fedelsen kom op. Nej, man. Kører. Kører dog. Nej, hvad laver han? Hvad laver... Ja, Nej. men det var jeg noget. Bare surt. Fedelsen klarer alt. Kom. Ja. Ny vej. Oh my god, damn it. Ja, jeg er klar. Nu kan jeg bare lige elevator ud igen. Jeg kan lave det, Sebastian. No! Mega irriterende. Ja. Hallo? Nej, mand. Nej. Hallo? Ja. Oh. Hvor er hjulet henne? Der var det. Nej. Det var ikke helt tilrettelagt, det der. Limbo, vil du se Limbo, mand? Ja. Det er det her. En gyser? Den er mega svær. Ej, jeg mister hele tiden til. Limbo er mega svær. Hvad fanden er det sker der? der? Og farvel. Farvel herfra. Der går nok lige noget tid, inden vi ses igen. Og ja. Så I kan læse nogle bøger. I kan vente på næste episode. Der kommer også snart igen. Fordi vi skal lige lave noget fodbold. Ja. Hej hej.